prøv lige at gætte, hvor mange penge vi bruger på vores kæledyr hvert år. Mens du gætter, kan jeg fortælle, at flere og flere får deres dyr kremeret. Og undersøgelser har vist, at kæledyrsejere føler, at deres dyr er stort set lige så vigtige for dem som deres forældre eller søskende. Har du et svar klar nu? Det rigtige svar er over 3 milliarder kroner om året. Er hun ikke sød? Hvor skal vi betale? Men hvordan er kæledyr blevet så vigtige for os mennesker? Og hvordan kommer man over det, når man har mistet sit kæledyr? Døden er sådan set en indbygget relation til kæledyret, ikke? Fordi de lever meget kortere tid, end vi gør. Så der er stor sorg forbundet med at miste et kæledyr, som har været en del af familien i 10-15 år, hvor meget man nu har lov at have den. I Danmark holder næsten halvdelen af alle husstande et eller flere kæledyr. Der er flest katte, så kommer hundene, og så et ukendt antal fugle, marsvin og krybdyr. Der er kræfter i sådan en. Ja, det er der. Man skal holde godt ved. Ja. Så smutter den. Nu tisser den ordentligt købet på det. Ja. Men vi har ikke altid haft kæledyr. Vi har for eksempel hunde i dag, fordi vores forfædre tæmmede ulven for et sted mellem 19.000 og 32.000 år siden. For dem blev hunden den trofaste hjælper, når de skulle på jagt. Og langsomt blev hunden så en mere integreret del af familien. Og i dag er den jo nærmest blevet et familiemedlem. Men hvorfor egentlig? I'm so happy. They're such amazing pets. Jeg tror, at kæledyr tilfredsstiller mange af vores behov. Altså for det første sådan behovet for at være sammen med et væsen. Men nogen har også et behov for at have ansvaret for et væsen, ikke? Og kan lide, at nogen er afhængige af dem og sådan nogle ting. Vores kæledyrs kærlighed er åbenbart så brændende, at den sætter fod i vores dankort. Hunden har kostet 15.000. Eller det må i hvert fald være derfor, at vi bruger over 3 milliarder kroner om året på vores kæledyr. Der er meget status forbundet med at have et dyr. For det første er der jo det, at hvis du går meget op i de her kæledyr, så ved du jo godt, hvad de koster. Og nogle hunde er jo langt dyrere end andre. Så det allerede der kan du signalere status, ikke? Du har råd til at have sådan en accessory. Og danske kæledyrskrematorier, ja, så nogle findes, oplever, at flere og flere familier kommer og får deres kæledyr kremeret. Altså, hvis det er en lille kat, så tager det cirka 2 timer. Men jo større dyret er, jo mere skal der til, for ligesom den bliver brændt ud helt. Dyrene fylder virkelig meget i vores liv, og mange betragter dem som et decideret familiemedlem. Det bakkes op af en undersøgelse fra 1988. Her blev en gruppe hundeejere bedt om at placere nogle brikker på en plade. Brikkerne repræsenterede deres familiemedlemmer og deres hund. Afstanden mellem hundeejeren og de forskellige brikker skulle så illustrere, hvor tæt knyttet hundeejerne følte sig til den. Det viste sig, at brikken for hunden ofte lå tættere på hundeejerne end det gennemsnitlige familiemedlem. Og i mere end hver tredje tilfælde var hunden tættest af dem alle. Han er min bedste ven. I 2002 viste en undersøgelse også, at kæledyrets død kan være lige så ødelæggende som tabet af en kæreste eller en ægtefælle for kæledyrsejeren. Og det kan være svært at komme sig over sin trofaste vens død. Her til sidst får du derfor 5 gode råd til, hvad der kan hjælpe dig, hvis du mister din bedste pelsede ven. Tag din tid. Sørg så længe du har brug for, og føl dig ikke forhastet til at skulle komme over din sorg. Tal tabet igennem. Find en person, der giver dig mulighed for at tale og fortælle om dit kæledyr, og overvej, om du måske skal skrive dine følelser ned. Adresser eventuelle skyldfølelser. Især hvis der taler om aflivning. Se det ikke som om, at du har taget dit kæledyrs liv, men i stedet, at du har beskyttet det. Overvej en ceremoni. Mange mennesker finder stor trøst i at samle familie og venner, når de skal sige farvel. Mind dit kæledyr. Det kunne f.eks. være en sten i haven, eller du kan plante et træ. Og husk, der skal nok komme en dag, hvor du vil kunne tænke tilbage på gode minder med dit kæledyr, og hvor du i stedet for tårer i øjnene, får et smil på læben. Hvis du kunne lide videoen, så bliver vi glade, hvis du giver os et like. Og husk, at du også kan abonnere på vores kanal, hvis du vil se mere fra os.